Skole OL Cross er en helt ny, sjov og spændende måde at løbe langt fra 4. til 7. klasse. Det er tre forskellige stafetløb med forskellige længder på turene, så alle kan være med. Skole OL Cross kan løbes næsten hvor som helst, og det hele afvikles på under 2 timer. Og vinderklasserne, de kommer til Skole OL-finalen i Aarhus. Læs mere på skoleol.dk.